alle sammen. I dag, der står jeg i Tivoli. Ja, jeg skulle i Tivoli sammen i dag. Sammen med min far. Sammen med min far. Og så til den der koncert. Okay. Og til den der koncert. Meget kendt i YouTube. Til den der koncert, der er han. Jeg tror, der er en eller anden koncert herinde. Ja. Tror du ikke, man kan gå det? Og vi venter på nogen. Min onkel. Og ja. Men det var det. Jeg kan ikke lægge noget video op noget. Mere for i dag, fordi jeg har ikke så meget strøm på min telefon. Så det bliver det. Jeg kan fortælle det i morgen. Sådan i en short video, så ses, peace.